befinder os i Østjylland, Djursland, på en af Djurslands mest øde strande, og formålet er en havørred gåtur. Dels for at kigge på et godt havørredsted, og dels for at anbefale en god tur. Man kører ned af Glatved Strandvej og kommer til en af de mest øde kyster på Djursland, hvor der er en 1,2 km ude af en lidt navnemæssigt anonym knude, et lille næste stikker ud som et klassisk havørredsted, i hvert fald for de lokalkendte. Det er det, man ser ude i det fjerne. Anledningen er også, at vi har haft et historisk højvande her den 6. december 2013, hvor vandstanden har været op i hvert fald over 1,5 meter. Det betyder blandt andet, at den her fiskers båd er slynget godt og grundigt op, selvom vi befinder os et godt stykke op på land. Og frøken sommerfugl, der ligger derovre, er blevet helt dækket med store sten, der er kastet op på stranden. Men lad os tage ud og se på det lidt ukendte havørred næst derude, der ja, det nærmeste, man kan komme til en navnbetegnelse, det er Helligkilde, fordi der ligger noget, der i hvert fald i gamle dage har været en Helligkilde. Så nu er vi kommet en lille kilometers penge op ad kysten, og nærmer os et område her, der hedder køleskabet, uformelt døbt, fordi der har ligget et gammelt køleskab her nogle år. Og det er sådan et dybvands område, relativt dybvandsområde inden havørredområdet deroppe, hvor jamen altså, det er værd at fiske derfra, hvis man vil have lidt flade fisk og har forhåbninger om torsk, hvad der nu ikke er store mulighed for her. Men altså et lille stop undervejs for at se, om der skulle være nogle fisk, der ligesom holder til den dybere inde. Men det, der så kommer heroppe, jeg ved ikke, om man kan se det på bølgerne. Det er lavvandsområdet med relativt store sten langt ud. Og det er så der, hvor der kan være en koncentration af hav. Man kan se på bølgerne, at de bliver lidt længere i det. Og bryder måske lidt lettere. Og det er simpelthen tegn på lavt vand. Og hvis man fisker med blink og ikke kompenserer for det ved at hale hurtigere ind og køre mere op i overfladen, jamen så den klassiske begivenhed heroppe, det er, at man får bundbid og mister sit blink. Men altså, det er det havørredområde, som jeg foreslår, man går efter. Det ligger et par kilometer syd for Havknude, som er et mere kendt havørredjagtsted. Har ikke rigtig noget navn, som jeg tidligere nævnte. Der er noget, der hedder Helligkilde på kortet, men selve pynten her i Næs har ikke noget navn. Det ligger ned for de skrænter, vi ser deroppe. Det er noget bøgekrat om sommeren. Vi er her den 12. december 2013, så der er ikke noget løv på, men her, så man fisker cirka herfra, og så frem langs med de skrænter, vi kommer til, så er man zoomet ind på klassisk havørred vand. Ikke fordi man ikke skal fiske op langs kysten, kan man også, men altså hvis man går meget efter havørred, jamen så er det her. Bølgerne bliver længere i det og bryder, og tidligere simpelthen som tegn på, at det er vældig lavt vand. Den stormflod, der var for en uges tid siden, hører formentlig til en af de mere klassiske. Man snakker om 200 års begivenhed, i hvert fald på Sjælland og på Roskilde-siden. Vi har talt om en 1000 års begivenhed. Det var vist tæt på, at vikingeskibene i Roskilde-museet blev oversvømmet. Der er simpelthen sket en reorganisering af stranden. Der er lige pludselig kommet sand her, hvor der ikke var sand før. Og
Som man kan se, er der smidt en masse drivtømmer op på kysten, og det er jo også noget charme ved at gå tur, det her, se om man kan finde noget. Det, der også er specielt ved den her kyst, det er, hvis man ved, hvor og hvornår man skal lede, så kan man finde rav. Jeg har selv gjort det her, uden at vide så meget om hvor og hvornår, men hvis man kender til mere, jamen, så kan man finde mere. Som en dame sagde, der var ude at gå tur med hundene, vi har fået en ny sandstrand, hvor der før var sten, og der er sand. Fuldstændig udelukkende som konsekvens af den højvande begivenhed, der var for en uges tid siden. Nu kom vi så rundt til et sted, hvor der var temmelig voldsom kysterosion. Nogle skrænter, som også er et besøg værd, når man kommer herop. Lad os kigge lidt nærmere på dem. Det er simpelthen et nedstyrtningsområde, det her. Cirka en 10-12 meter høj skrænt, hvor der konstant styrter jord og store sten som den her i havet. Den er ikke lille. Vejer nok et ton. Og det er måske noget af det her, der har bidraget til den nye sandstrand, og dog det er egentlig sådan mere læret i det. Men er sådan lidt dramatisk og lidt spændende at gå tur sådan et sted. Også for folk, der er interesseret i geologi. Man kan se de forskellige jordlags udvikling. Man skal jo ikke være fjollet på det her, fordi at hvis man får sådan noget her i hovedet, så dør man sikkert af det. En dame, jeg mødte for lidt siden, sagde, at der også var styrtet noget ned i dag, så jeg spekulerede på, om det kunne være noget frost, men jeg tror egentlig bare, det er eftervirkninger af den store erosion, der har været, hvor vandet har stået op her halvanden meter over normalt vande, og dermed også virkelig hakket ind i kysten. Men i alle de 50 år, jeg er kommet her, har det mere eller mindre set ud på den her måde med jordklumper og store sten, der er styrtet ned. Inden jeg kom ud, tjekkede jeg med et kort for ligesom at kunne se, om landet lå længere ude. Og så et gammelt historisk kort, der gik op til 1940. Det virkede det som om, at man fornemmede, at der nok er snuppet en 10-12 meter i den periode. Mit gæt er, at det godt kunne være lidt mere, fordi at det her er simpelthen bare fast arbejde. Det sker hele tiden. Der har ligget et hus deroppe, har jeg fået at vide, som faktisk blev fjernet, fordi at man vidste, at det var bare et spørgsmål om tid, inden det ville forsvinde. Og det er sådan noget lerklumpet eller andet. Men altså ned for her er det også interessant at fiske. Og kysten er spændende at gå tur langs med. Alle de steder, hvor der er styrtet ting ned, er der også blotlagt lag og sten og ting og sager, der har været gemt væk i millioner af år. Så man kan være den første, der ser et eller andet forhistorisk, hvis man kommer ud lige efter en begivenhed, hvor der har været højvand eller storm på den her øst. Djurske kyst.